Hvad så sammen, og velkommen til en, ja, det her er en anderledes video. Og det er jo den video, jeg blev nødt til at lave, for ellers så kommer jeg til at få rigtig mange spørgsmål omkring det her. Derfor så laver jeg en video med det hurtigt. Det skal siges med det samme. Og jeg håber virkelig, I er lige så glade som mig for det her, for det er en stor, det er en kæmpe dag. Det er nok en af de største dage i FIFAs historie, hvis du har spillet på PlayStation i så mange år, som jeg har. Så, breaking news, FIFA 18. De første nyheder er kommet frem, og den største nyhed er, legender kommer på PlayStation. Vi tager et kig på Twitter, hvor jeg ligesom sad og sådan bare kiggede. Lige pludselig, så popper der den her video frem med Ronaldo, der løber rundt, og tillykke til Real Madrid for at vinde det hele, og man kan lige, altså med Champions League og mesterskab og alt det der. Og det er fair nok, Ronaldo han er cover-person. De har, udover det, så har de opgraderet, skal vi se den. Jubelscenen, tror den kommer der. Ja, den ser lidt bedre ud i år. Det er så ikke det største, så begynder de sådan lidt at vise lidt, hvordan det hele er spillet op. Der er ikke rigtig det helt store. Indtil det her, det sker. Er I klar? Bum. Blå baggrund. Interessant. PS4. Og hvis vi bladrer op, så ser coveret sådan her ud. Og det er altså PlayStation 4, der er i fokus. Det er ikke Xbox, som alle de andre år. Og hvis vi så kigger videre, så står der Ronaldo her. Der står ikke Cristiano Ronaldo, og så Cristiano, og så alle de der mellemnavn, han har. Der står Ronaldo Nasiro Luan, eller Luan, jeg har sikkert allerede. No Stadio Luan. Og hvad er det for et navn? Har I set det navn før? Jeg har set det før. For jeg er 20 år gammel, så jeg ved, hvem det er. Det er ham her. Det er en Real Madrid-legende. Det er en brasiliansk legende. Og han er en ny legende i FIFA 18. Og det her, jeg allerede nu, så skal jeg stoppe mig selv. Jeg skal stoppe mig selv, fordi I kan se her, der står Icon Edition. Og ja, så har de så skrevet det på spansk. Og FIFA 18 Icon Edition, hvad betyder Icon? Kort sagt, det betyder Legends. Men det leder åbenbart til, at Microsoft, de havde alle rettigheder til ordet Legends. Microsofts aftale er officielt udløbet, hvis vi skriver Chewboy, som har arbejdet for EA, som selv er streamer inde på Twitch. Han har ikke måttet sige noget, men det må han nu. Og siden han forlod EA, så har de nej, det er ikke noget, man skal kigge på. Nå, okay, jeg ved ikke, om han vidste, men det han i hvert fald vidste, jeg ved ikke, om han vidste med Ronaldo. Det han vidste, det var, at Legends 100% er på PS4, at Xbox-aftalen, skal vi se, om han ikke kan komme ud her, at den altså varede 4 år. Og det har han åbenbart vidst hele tiden. Han vidste åbenbart ikke det der med Ronaldo. Så har jeg lidt ondt af ham. Men i hvert fald, når han siger, at det er 100% sikkert, så er det 100% sikkert, for han har arbejdet for EA. Og hvis vi ellers bare bladrer ned, det her det er sådan noget helt nyt noget. Men det hvis du pre-order det, så får du 3 dages early access. Det vil sige, du får ikke en uge, du får 3 dage. Men jeg ved ikke, om det er sådan, at du kan spille det i 24 gange 3 timer, eller 3 dage. Det var sygt nok, så får du en masse pakker, du får Ronaldo på lån, du får den anden Ronaldo på lån. Åh nej, nu skal vi til at kalde ham der Cristiano, fordi ham her, det er Ronaldo. Cristiano Ronaldo er ikke Ronaldo, når man kigger historisk set. Ikke nu, du får sådan en masse trøjer. Og det her, det er bare, det er PlayStation. Icon Edition only available for. Så jeg ved ikke, om den er Access, om den også tæller for PlayStation. Eller hvad hedder det for Xbox. Det gør den nok. Fordi Xbox og sådan noget, der stadig. Det er jeg ikke helt inde på. Jeg har egentlig bare hurtigt set det her. Og så er jeg ellers bare gået i gang. Og ligesom for optaget det her, så jeg kan fortælle jer det her hurtigst muligt. Om at vi får Ronaldo. Vi får legender. Vi får en masse nye legender. Ja, det er bare. Ja. Ja. Det, et billede siger mere end 2.000 ord. Er det ikke sådan, man siger? Så ellers, hvis vi altså går ind. Så kan vi lige give skud til alle de der YouTuber. Hvis vi går ind og trykker her. Så inde på IAS hjemmeside. Ja. Så står der, the best of the best are coming to FIFA 18 on PlayStation 4, Xbox One and PC. PC? Okay, så PC, de får også legender. More details on icons to be revealed. Så det hed, jeg skal vende mig af med at sige legender eller legends. Jeg skal sige icons eller ikoner. Han er et ikon, Ronaldo. Og der kommer rigtig, rigtig mange nye, som vil blive offentliggjort over de næste par måneder. Og FIFA 18. Der er lang tid til, det kommer. Men wow. Det her, det er starten. Det der Sims, det er min reaktion lige nu. Og hvis det også er din reaktion, hvis du er hypet,
for FIFA 18, for legender, på PlayStation 4. Så smid en like på den her video, hvis du er ny på kanalen. Så skal du selvfølgelig også huske at trykke abonner. Ellers er det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej.